Hej, Peter fra Friliv. Hackluft laver bukser i en usvigelig høj kvalitet. I den her video vil jeg fortælle omkring Brescia Pants, som er en softshell buks, Hackluft har lavet med en masse gode detaljer. Vi kommer omkring detaljerne. Jeg kan fortælle, hvad den er god til og hvad den er mindre god til. Følg med her. Brescia Pants er fluorcarbonfri. Og når det er vigtigt at fortælle om et par bukser, så er det fordi, at de er vind- og vandtætte også. Det vil sige, at de har en DVR-behandling udenpå, som gør, at de holder rigtig meget vind og vand ude. Det er en softshell buks. Den er meget strækbar. Den sidder fantastisk på benene. Den er kraftig. Så det vil sige, at den er god fra august til maj. Nu er den stil. Juni, juli og til dels maj, august vil den formentlig ligge i skabet. Men resten af året er det en super buks, som du kan bruge til rigtig mange ting. Du kan bruge den til dit outdoor-liv generelt. Du kan bruge den som en langrensbuks. Du kan bruge den, hvis du er cykelpendler. Fungerer den rigtig fint i de her fugtige dage, hvor det ikke rigtig regner, for den kan holde vand, en del vand ude. Okay? Den er ikke vandtæt, og kommer der først meget vand, skal du have et par skalbukser udenover. Men den kan holde noget vand ude, så som sådan kan du godt bruge den som en lille skalbuks. Bukserne har en lang række gode detaljer. Hvis vi starter op fra, kan de spændes ind i livet, så de kommer til at sidde rigtig godt på dig, hvis du har brug for at stramme dem ind eller løsne dem op. Der er 5 lommer, 2 almindelige håndlommer, 2 lårlommer, og så er der en baglomme. Alle sammen med en lynlåslukning. Og det gør selvfølgelig, at man kan holde på de ting, man har i lommerne, hvad enten man er ude at stå på langrend, eller man er ude i sit outdoor-liv generelt. På knæene er de syet med en bøjning, sådan at de er klar til det aktive brug. Og for neden kan du spænde dem ind, sådan at de sidder fast omkring anklen eller omkring vandrestøvlerne. Materialet er fuldstændig fluorcarbonfri. Hele bukserne er fluorcarbonfri. Og alligevel er de vind- og vandtætte, så de er super gode til, som en outdoor-buks generelt. Brescia Pants er på bæredygtige bukser, og det er de, fordi de har en enorm høj kvalitet. Når du køber dem, så skal du forvente at have dem i mange år, og det er noget af det allervigtigste ved det beklædning, vi køber, det er netop, at vi kan bruge det og have det i rigtig mange år. Det var en video om endnu et par super bukser fra Hackluft til outdoor-brug. Hvis du kunne lide, hvad du så, så følg os på Facebook og Instagram. Abonner på vores YouTube-kanal, så kommer der mange flere af den her slags. Tak fordi du kiggede med.